Altså, i dag har Kristeligt Dagblad haft en artikel om hjertestarter på plejehjem eller ej, hvor de blandt andet har talt med Etisk Råd, og hvor de har talt med Ældresagen. Og pressen har selvfølgelig også fundet interesse for det, og ringer blandt andet til mig og spørger, hvordan vi står i forhold til det, og om de må komme ud og snakke med nogle beboere. Og det tænker jeg i virkeligheden, det synes jeg er en rigtig vinkel, for at snakke med nogle beboere om det her. Men når de så er der, vil de for så vidt også godt snakke med mig. Og jeg synes, det er et rigtig spændende tema, det her med livsforlængende behandlinger eller ej, og de etiske dilemmaer i forlængelse af det. Så jeg har sagt ja, og i dag havde jeg også den tid, der har været nødvendig for at stille op til det. Fordi når man først får sagt ja en gang, så er det som om, at der er andre i pressen, der opdager det og ringer. Og om det så er, fordi det er kontroversielt vinkel, jeg har haft til det, eller hvad der har gjort det, det ved jeg faktisk ikke.